Hej alle sammen, velkommen til. I dag skal vi spille noget nyt her på kanalen. Det skal være House Flipper 2, og vi skal til at have bygget det her altså bygge i et andet hus. Vi har lavet lidt i haven indtil videre og sådan lidt. Og her er vi ikke færdige nu, så altså det skal jeg også lige ret udenfor sådan lidt. Her har vi vores entré. Den er ret fin. Altså standard. Så kommer vi ind i stuen. Huset er ikke færdigt, bare så I klar over det. Nogle steder kan det godt være, men andre steder er det ikke. Men der har vi sådan et spisebord og sådan lidt sofa, der passer til stolen. Og så har vi også nogle billeder rundt omkring i huset. Hvor jeg har også stillet stearinlys i vindueskarmene. Den her væg har jeg selv lavet ud af sådan nogle små klodser, som afskærmer køkkenet fra alt andet. Her har vi tallerkener, og her har vi en skuffe med glas. Det er fint nok. Og der er ikke nogen emhætte, så man kan bare åbne det. Og så har vi en bagdør ud til til haven og sådan lidt, hvor vi har masser af roser. Bag den her bogreol har vi sådan vaskerum og en mikro. Det er meget vigtigt. Og der kører også til lyset. Så har vi en bag den her bogreol opbevaringsrum med en stige, som selvfølgelig vi er ikke færdige med huset, men indtil videre så er vi. Bag den her bogreol, altså den her dør, har vi en garagen, hvor vi har en græsslåmaskine, et tørstativ og sådan en her skænk, som der ikke er noget i. Så går vi ovenpå. Jeg har et billede hængende der. Og bag den her dør har vi det første værelse, som jeg lavede. Men det er faktisk blevet fint, synes jeg. Der har jeg en computer på det her værelse, og der er en panda. Så husk at skrive i kommentarfeltet, hvis I ser videoen inden for en time, at I er en turbo panda. Og her har vi en hylde med noget lys, og så har vi et billede der også. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle bruge det her hus til, så jeg har bare proppet lidt ind. Så har vi et kontor mere. Her har vi et skrivebord og et skab, hvor der ikke er noget i, hvor der så står en kasse ovenover. Der har vi en computer mere. Vi går ikke ned på de computer. Så har vi stearinlys i det der vindue. Ikke det andet. Så har vi et højt spejl. Jeg ved ikke, om det skal blive der, eller om det skal ind i det store soveværelse. Så har vi en stor plante, en hylde, et billede, og så har vi ikke så meget. Men den er 16 minutter over. Så har vi en til panda, fordi jeg har bare kopieret de her hylder inden fra det andet værelse, for jeg godt kan lide den. Så går vi lige gennem den her dør. Der har jeg sådan lidt opbevarings noget, hvor jeg kun har stearinlys i det her rum. Den der fjerner vi lige, fordi den passer ikke så godt ind. Men her har jeg sådan malebøtter og andre materialer og sådan noget. Ja, den der dør, den er lidt irriterende, fordi nogle gange virker den ikke. Ja, som sagt har jeg alt muligt her, og jeg har også kufferter. Jeg har 2 kufferter der, og en kuffert bag døren. Og så har vi noget mere opbevaring her i vores soveværelse. Der står selvfølgelig ikke noget på endnu. Så er der 2 vaser, og vores seng med 2 natborde og 2 lamper på, og så har vi stearinlys rundt omkring. Jeg tror ikke, vi har nogen lampe i loftet, men det gør heller ikke så meget, hvis vi har. Og jeg elsker de her håndtag, dem har jeg sådan både nede i køkkenet, tror jeg, og så også på skabene og sådan lidt, for jeg godt kan lide dem. Det her, det skal jeg lige have malet over på et tidspunkt, men det må bare vente.
Fordi vi har noget andet, vi skal lave i dag. Inde i det her skab er der heller ikke noget. Så har vi en ting på den her hylde. Bag den her dør har vi et badeværelse. Altså, det er fint nok. Men det kunne være bedre. Det der skab kan vi ikke komme i, men det andet kan vi godt. Så har vi et toilet, og selvfølgelig det vigtigste, et toiletbørste og toiletpapir. Så har vi vores bruser. Den kan man så ikke tænde, men det ville være smart, hvis man kunne. Så har vi vores håndklæde. Og det var faktisk bare det på badeværelset. Lad os lige se, om vi kan komme ud derfra. Men lad os se, om der er et arbejde til os. Vi tager det der job. Vi skal lave lidt af hver i det her hus. Så ja. Det er så bare lidt af hver. Lad os bare hoppe hen til huset. Og gøre det pænt. Altså, jeg er ikke så vild med det her hus. Men opgaven skal laves på et eller andet tidspunkt, så det er bedre, at vi bare laver den. Vi starter lige med at sælge alle de her træting og sådan noget. Dem der kan vi ikke sælge, åbenbart. Vi sælger alle de her små grene. Dem gider vores ejer, chef, et eller andet, ikke at have. Kunden hedder det. Jeg gider ikke have det. Altså, så står der flere ting. Ah. Lad os se, der er ikke mere. Nå. Så skal vi sætte de her lygter sådan lidt. Nu har jeg sat de her lygter, og det er blevet okay. Det er ikke det pæneste, men så må vi hellere gøre rent. Lad os lige få renset de her vinduer. Ej, jeg trykker på den forkerte knap. Nå, det må vi gøre, når vi kommer ind i huset. Så må ydervæggene være fine nu. Altså, det ligner, at der har været spildt olie eller sådan noget på gulvet. Så ulækkert er det her gulv. Det er godt, vi har vores spray, som kan sprøjte på det hele. Det gør det bare meget, meget bedre. I stedet for det andet. Jeg elsker kundens køkken. Det er virkelig pænt. Jeg tror også kunden gerne vil have, at vi sætter tingene på plads for dem. Er det ikke lettere, at vi fjerner tingene først, tænker jeg bare. Og så kan vi gøre det andet bagefter. Skriv lige i kommentarfeltet om hvad I gerne vil have, vi skal lave i en anden video.
Fordi hvis I vil have noget andet, altså sådan noget, lad os sige, noget Sims, så kan vi godt det. Så kan jeg, lad os sige, at vi skal bygge et grønt hus, så bygger vi et grønt hus. Det vil jeg i hvert fald sætte pris på. Lad os lige få rigtig gjort det her. Så er det overstået. Altså, det tager lidt tid, må jeg da indrømme. Men sådan er det, sådan er det, sådan er det. Jeg må hellere vaske deres vinduer. Jeg forstår ikke, hvorfor de kan blive så beskidte. Lad os lige se. Bagefter hvor meget vi mangler. Vi må også ud på den der terrasse lignende tingelingestemme og få ordnet ting. Så er det overstået. Så vi kan komme ovenpå, fordi det vil jeg hellere. Vi må hellere sælge den der ting. Nå, vi skal købe en sofa. Og et bord. Lad os sætte bordet lige her. Og 2 stole. Sådan der. Nå, lad os lige støvsuge resten. Der er meget lys. Jeg elsker de der lamper. Hvordan de er så flotte, synes jeg. Ej, der er stadig beskidt. Det var ikke godt. Nå, vi skal også have den der. Hvad skal vi så have? Sådan en her. Den er grimmere end den anden. Men det er kunden, der bestemmer, så må vi tage det, kunden vælger. Altså, det bliver vi nødt til. Nå, vi rydder lige op på det her værelse sådan lidt.
Ej, det deres gulv bliver så pænt. Nå, vi må have også rengørt de her vinduer. Ej, jeg trykker på den forkerte knap igen. Hvorfor har de også gjort, så man kan trykke på begge knapper? Det er lidt dårligt. Synes jeg i hvert fald. Men lad os lige ordne alt det her. Nå, der var en dør. Nå, så er vi hjemme igen. Jeg fik ordnet huset for mig selv, så vi også kunne nå noget andet i dag. Lad os lige gå ind til computeren. Vi skal købe... Vi har faktisk allerede købt huset. Vi rykker bare over nu. Altså, det er et rimelig stort hus, kunne jeg se. Eller bier, eller hvad? Det må der være. Nå, der er noget nedenunder, og så er der her ovenpå. Nå, lad os klikke ind. Så har vi engang en stue. Okay, vi kommer ind her. Vi går ovenpå. Så har vi en meget lang gang. Så er det en sådan stue. Jeg tænker, at vi kan rive den her væg ned på et tidspunkt. Så har vi en til stue. Med et lille bitte grimt fjernsyn. Og en meget grim lænestol. Så har vi spisestuen. Den er okay. Men altså, den kunne være pænere. Synes jeg. Den her væg, den skal rives ned. Fordi at ellers så virker lidt underligt. Med at have spisestue i et rum. Det forstår jeg. Og så, nej, 2 stuer. Så har vi vores køkken. Og for resten, det der var udenfor, det var sådan terrasseagtigt noget. Hvad har vi bag denne der? Nå, et vaskerum. Det behøver vi ikke at kigge på. Så har vi jo bare et soveværelse med en kørestol. Eller bag de her døre. Nå, et klædeskab. Ej, det giver også god mening. Men jeg tror nok, at vi skal fjerne de væg. Hvad har vi? Så har vi et badeværelse. Og hvis vi går ned herinde, har vi sådan en slags kontor, hyggestue, et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Væggen er i hvert fald ikke særlig køn. Men der er mange forskellige ting. Trods alt, så må vi hellere lukke den dør. Gangen skal totalt renoveres i hvert fald. Så går vi op og går til højre. Så har vi et værelseagtigt. Så har vi et ekstra rum. Det kan jeg faktisk godt lide, det her ekstra rum. Det er rimelig flot, synes jeg. Hvad er der herinde? Det ser ud til, at det er et badeværelse. I hvert fald. Så behøver vi ikke at gå derind. Så har vi et til badeværelse. Åbenbart. Det er fint nok. I hvert fald pænere det nedenunder. Så har vi et værelse mere. Det er ikke særlig kønt, men sådan er det. Der er rimelig meget plads. Og så har vi altan. Ej, hvor godt. Og så har vi et tilværelse. Hvilket jeg ikke ved, vi skal bruge det til, men
Jeg kan godt lide det her værelse. Men i hvert fald, så glæder jeg mig til, at vi skal renovere det her hus totalt. Og hvad har vi så hernede? Der har vi sådan skrald og en grill. Her har vi et redskabsrum, et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad det bruges til. I hvert fald et eller andet bruges det til. Der er meget værktøj og sådan lidt. Der hænger bare et lyse. Her har vi så her. Så har vi en stol. Nå, jeg kan ikke få den op at stå. Så har vi en, ikke bare en, men to af de der gyngestole noget. Så har vi en meget pæn terrasse. De der planter, de skal nok skiftes ud på et tidspunkt. Altså, jeg laver måske en video til, sådan, lad os sige, jeg laver en video til, køkken og spisestue, så bliver det samlet i en video. Fordi, at det høres meget med hinanden. Men lad os sige, stuen, den bliver bare en video, hvor vi så måske laver noget andet også. Men lad os lige prøve at skifte farve på det her. Meget bedre. Men lad os lige prøve at se. Der er rimelig meget plads i den der. Ej, nu kan vi ikke lukke den der. Sådan der. Så kan vi gå i. Det her bord skal virkelig gøres rent. Altså, det er ikke særlig kønt. De der stole står heller ikke, hvor de skal. Og de her to stuer, de er ikke særlig kønt. Heller ikke, så lad os lige sælge det der. Og det der. Og så lad os lige smadre der. Det der-agtigt noget. Det kan vi lige så godt. Lad os bare lige sælge det der. Jeg ved godt, vi ikke skal lave stuen. Det var bare lige så vi fik ryddet det op. Men lad os gå ud for måske tænke dig lidt på. Hvad er det, vi kan kigge på her? Ja, vi vil gerne have en computer, så vi har det. Vi køber bare en eller anden. Hvilke hus er der egentlig, der er til salg? Der er ikke... Jo, der er nogen, jeg gerne vil købe, men det her hus, det vil jeg virkelig gerne købe, men vi har ikke råd, for den koster 1 million. Det får jeg aldrig råd til. Det her hus, det vil jeg faktisk også godt købe. Det har vi snart råd til, tænker jeg. Vi havde råd før vi købte det her hus, vi er i nu. Men sådan er det. Vi kan ikke gøre alting. Så kan vi bo i det her hus. Og når det er, vi har renoveret det sådan lidt, og det er pænt, så kan vi også lave nogle opgaver for at tjene penge. Og sådan noget. Men lad os lige gå udenfor. Den her terrasse skal også laves. Den er ikke særlig køn. Men husk at skrive Turbo Panda i kommentarfeltet, hvis I har noget. Altså, hvis I når at se videoen inden for 1 time, når den er uploadet. Og så vil jeg også bare sige hej hej og have en god dag. Hej hej.